Patrick Da Silva og Martin Ørnskov møder hinanden i finalen til Crossbar Challenge 2015. Det kommer der. Og han starter godt, og den går også ind. Martin god start Ørnskov. For Martin Ørnskov. Det er mig, der sidder med øretelefonen på. Det er ikke jeg. Det er kraftigt spændende der. Han er lille, han er rundt, han er dejlig. Ørnskov har overskud til at kramme ham og mandeflytte lidt, kan jeg se. Ja, der bliver mandeflyttet rigtig meget. Jeg tror ikke, det hjælper brasilianeren. Det kan det godt. Det kan det faktisk godt. Kun her i fæk. Ja, jeg går og kigger ud. Skal du lade være med at prøve at holde fokus på dit spil? God ud. Den skal vi se langsomt. Jeg tror, den snitter. Billed. Tak. Han tager 4, han tager 5, og han... Nej! Den er tæt på der. Og Argo og Almanda, de er fuldstændig op og støde over det her, mand.